Hej og velkommen til Sylgir.dk. Jeg hedder Morten, og i dag der skal vi snakke om noget, som vi ikke snakker nok om, men nu er den her. En video om SRAM og rækkefølgen på mountainbike-grupperne. Det er nemlig meget, meget, meget populært, og det er også lidt sjovt at høre mængden af forskellige talemåder eller udtalelser, man kan lave af ordet SRAM. Det hedder SRAM, ikke SRAM. SRAM eller SRAM. SRAM. Yes. Jeg har taget nogle bagskifter med, så vi kan snakke lidt om rækkefølgen, komme lidt ind på, hvad det er, du får. Og lige at sammenligne et par stykker, så vi også har en idé om, hvor vi står henne i vægt og sådan noget. Så, det vi skal gøre først, det er, at vi selvfølgelig skal have et overblik over rækkefølgen. Yes! Så er tavlen tilbage. SRAM mountainbike grupper. Først og fremmest så tager vi lige det allerbilligste. Det der er value for money. Der hvor du skal ned og have en cykel, der kunne... Den kan være en citybike eller noget, der bare skal... Den skal bare kunne cykle rigtig godt. Du får rigtig meget ud af pengene. Det er sådan noget som X3, X5, X9. Der er flere X'er, der er nogen, der udgår, der er nogen, der stadig er her. Det er ligesom... Det er det billige. Det er for eksempel sådan en X4 her. Den her X4, den er rigtig lækker. Det er virkelig super kvalitet og lækre aluminiumstel. Og SRAM, som har sådan en rigtig lækkert råt look. Det er virkelig fedt, og det er virkelig mountainbike. Det er fedt. Det er X-grupperne. Det er lavest. Så har vi... en gruppe, der hedder SX, og går vi et niveau op, så hedder den NX. Og når vi kommer til NX her, så har vi der kan vi godt begynde at se, nu er vi ved at være godt op. Her har vi en 11 speed NX, og det er en rigtig fed bagskifter. Man kan se, der er blevet kælet mere for detaljen. Vi er oppe i, at her er vi godt i et godt entry level i forhold til... og kunne få en masse ud af sin mountainbike, og man godt kan køre ud og tage nogle rigtig fede spor med sådan noget her. Det er ikke noget problem. Vi er begyndt at være oppe i de gode klasser, men vi skal højere op endnu. Fordi efter NX, der kommer GX. GX er nemlig en rigtig interessant gruppe, fordi at herfra GX, der er det første gang, at vi ser, at gruppen kommer med XD Body. Og det er altså et noget stivere kassettehylster, som er meget, meget populært også. Så det er fra GX-gruppen og så nedad. Så den er altså gældende her nedad der. Bum! Yes! GX. Jeg har endda taget en GX'er med, og der er faktisk endnu en ting, jeg lige vil vise med den. Her er den så, og det er også en 12-speed GX. Og det har SRAM lavet et rigtig smart system, at du ved, hvornår noget det er 12-speed. Og det har de gjort ved at sige, alle deres 12-speeds. Jeg laver lige en faktaboks. Eagle betyder... Sådan der. Eagle, det betyder nemlig, at det er en 12-speed. Så hvis at du vinder en SRAM-gruppe, og der er det her lille logo på, som der lige bliver zoomet ind på nu, og som der står her, Eagle Technology, så har du altså at gøre med en 12-speed. Så, det der er smart ved det, det er, at sådan en gruppe som en SX'er, den kan for eksempel godt være en SX'er, og så kan du også have en SX Eagle, og det betyder altså, at det er en SX'er, men det er 12-speed, så der er altså nogle ting, der er bedre på den, og derfor er den måske dyrere end en NX, som ikke er en 12-speed, altså som ikke er en Eagle. Bare, yes, det var lige tunge lige i munden. Eagle, det betyder, at det er 12-speed. Godt. Tilbage til GX. Alt fra GX og opad, eller det vil så sige det her tilfælde nedad, det er med XD Body. Godt. Det er også en lille interessant detalje. Så kører vi videre, og det betyder så, at efter GX, der har vi så X1, og her er det lige bliver lidt sjovt, fordi X1, den kommer nemlig hernede, og ikke heroppe over X3. Det er sådan lige, det er en bedre gruppe, og det er også en, vi vil være i de rigtig gode grupper nu, og det er her, hvor vi kommer til de her X-grupper, at i den gode ende. Yes, fordi at efter X1, så har vi X01, og så har vi XX1. Godt. XX1, det er kransekagen, men vi kan gå endnu højere op, fordi kommer lige en faktaboks mere. AXS vil du også se stå sammen med dem rigtig mange gange. Og AXX er lige med, at det er en elektronisk. Bum, faktaboks.
oveni. Så i det korte og det lange, så vil du kunne have en XX1'er, som der hedder XX1 Eagle og AXS. Og det vil sige, at det her, det er gruppen, det betyder, den er 12 speed, og det betyder, den er elektronisk. Så der har du det altså. Det sletter jeg lige igen, så det er tydeligt og lækkert, og så kan vi lige se alle de her XD body. Yes. Og det kan jeg godt lige vise på en lidt bedre måde, fordi nu fjerner jeg lige det her. Og så skriver jeg. Bum. Der har du det. Mountain bike grupper for SRAM. Men jeg lovede også lige at kigge lidt nærmere på vægten og hvad forskellen lige er, og det kommer vi lige ind på. Yes. Så har jeg her fundet et par bremseskifter frem, så at vi kan sammenligne de to og så sammenligne vægten. Og der er nemlig jeg har nemlig taget den her SRAM GX med og en SRAM XX1. De har det til fælles, at de er begge to lige lang arm, og der er Eagle-teknologi i begge dele. Så det vil sige, at de begge to er 12-speed. GX'eren kan vi jo lige veje her. 299 gram. Og det er virkelig, virkelig også en flot vægt. Det er der ingen tvivl om. Og når vi så tager XX1'eren, som er topmodellen her, så vejer den 271. Og så tænker du måske, små 18 gram her, der lige gør forskellen. Ja, men hvis nu man tænker på, at det her det er sådan set kun bagskifteren. Hvis nu man lige opgraderer det hele, og altså hvis nu vi siger, at hele gruppen er noget nyt, jamen, så er det 20 gram på alle dele. Ja, så render det altså op. Så, der har du altså lige vægten for en XX1 bagskifter. Og på en god dag, så vejer den da måske 270. Så blev den 9 gram lettere. Hvis den bliver det hver gang, man vejer den, så er den rigtig god. Så der har du det altså. Det var SRAM mountainbike grupper. Har du nogle spørgsmål, så må du meget gerne skrive dem i kommentaren, så vil vi vende så hurtigt som muligt, vi kan tilbage. Og ellers så må du have en rigtig dejlig dag. Vi ses, og god tur ude i sporet. Hej hej.